Sasafasa, prøv lige at komme. Bogen om dig og Anton er kommet. Tillykke til os. Tak. Så skal det bare slæves ned. Ja, men du er jo stærk, Mick, så du kan bare slæve det hele ned. Det er jo kun 40% af de bøger, vi skal have. Wow. Mick, vil du ikke nok læse lidt? Anton! Anton! Hvad var det for en irriterende tosse, der råbte på Anton hele tiden? Det lød som om det kom nede fra stueetagen. Men Anton var ligeglad. Han lå lige så dejligt under dynen og drømte om solskin og hembærsnitter. Så starter bogen. Og så er der masser af sider med tegninger på alle siderne. Wow! 12. oktober kan du selv læse bogen.